Kære venner, kære venner, rigtig hjertelig velkommen alle sammen. Vi er startet en lille smule efter tid. Vi havde lidt tekniske udfordringer i dag, men vi havde lidt nogen, der greb ind, så det blev løst. Og derfor har vi lidt elastik i programmet i den anden ende, så vi skal nok nå det. Vi har sammensat et meget spændende program her fra Livets Skole i Brøndby Øster. Jeg vil lige først spørge, jeg sidder nede i salen, kan I, dem der overhovedet ikke ved noget om Martinus det tredje testament og optiden, kan I prøve at række den op, så I bare har sådan et overblik over det? Sådan en lille håndfuld, en lille håndfuld. Men det er kun godt, der kommer nogle nye, der ikke ved noget om det. Så vi tager det sådan, det er jo en festdag, vi holder i dag. Og der er grund til, at vi kan holde den her festdag, det er, at rigtig mange, de hjælper til. Vi har rigtig mange, der er mere end 30, der hjælper i dag, for eksempel. Og vi har rigtig mange, der hjælper over hele landet med at oplyse og informere om det tredje testamente, Martinus åndsvidenskab. Og det er mange af de mennesker, det er mennesker, der er ildsjæle. De har lyst til det. Det betyder noget for dem. Og det betyder også noget for dem at give det videre. Og alt det, vi kører, den måde, vi driver det her på, vi driver det, fordi at, vi gør det på grund af glæden ved at gøre det. Og mange af os også får pligtfølelsen for at gøre det. Så det er glæden, der driver det, og det er pligtfølelsen for mange af os. At Martinus sagde jo blandt andet til Rolf Elving, hans sidste personlige elev, som sidder hernede ved et af bordene fra Sverige, om han havde troet, at han ikke skulle gøre noget med det her. Fordi Martinus, og det var min rolle ikke dengang, da han behøvede at gøre noget ved det, sådan at fortælle andre om det. Så det kan Rolf se senere selv fortælle. Men han fortalte så til Rolf, at han havde ikke fået det for sig selv. Hvis man ved det, og der er nogen, der har modtaget for det, så kan man selvfølgelig fortælle videre om det. Og man kan informere om det på mange måder. Majbrit, hun har i dag opdateret vores hjemmeside, livetskole.info, og der er mange, siger, at det er svært at informere om. Men der har Majbrit lagt ind nogle videoklip, hvor jeg har bevist, at man kan informere om det på 20 sekunder, eller på 5 minutter, eller på 20 minutter. Så det, man kan sige det, man kan lave en elevatortale, det er slet ikke så svært. Så man skal bare keep it simple. Og det kommer jeg lidt ind på senere, når jeg taler om bladmændene og stammemændene, senere i programmet. For det talte Martinus om i Livets Bog, stykke 451. Der skriver han nemlig om bladmændene og stammemændene. Hvis man er bladmand, så bliver man aldrig færdig med at fortælle, hvad det er. Og hvis man er stammemænd, så går man lige til kernen. Men det er en anden sag, og det handler jo altså om at gøre det kærligst muligt, og det vil sige at gøre det simpelt for den, der skal være interesseret. Keep it simple. Og selve oplysningsarbejdet, jeg slutter af om inden en minut, så vi nogenlunde, jeg kolder lidt ned på mit, og giver det bagefter videre til Rolf. Oplysningsarbejdet, det kan jeg komme ind på lidt senere, når jeg taler om det med bladmændene, men der kan I se en masse plancher, der står op bagved. I kan se alt det, der står bagved os her. Der har det her system, der kan I se, vi har det også på engelsk, The Third Testament, The Continuation of the Bible. Sådan udstiller vi i London, det gjorde vi sidste år, og det gør vi i år. Og vi skriver ned under Martinus, Spiritual Science, The Intellectualized Christianity, New Answers to Eternal Questions. Og vi går lige på og fortæller det med det samme. Og i London, hvor folk er meget open-minded, der går den lige ind. Det er stor forundring, når de ser det. Og så er det meget let at forklare, når man forklarer det simpelt. Fordi så er det jo bare enkelt. Det er bare at tælle til tre. 1, 2, 3. Det gamle testamente, det nye, og så er der et tredje. 1, 2, 3. Du skal kun bruge tredjetabellen. Så enkelt er det. Og så et par ekstra forklaringer. Men så simpelt er det. Og man skal jo fortælle det simpelt. Det er jo på samme måde, som hvis man sælger bananer ind på strøget, så hedder det 10 bananer, 20 kroner, osv. Og der behøver man ikke at stå og fortælle, hvordan bananerne spiser, hvordan man skræller bananen og alt muligt. Det er bare at sige prisen. Og det er jo det, der sker på en informationsstand. Man står og bare og siger, hvad det er. Og så siger de typisk, hvad skal jeg begynde at læse? Du kan lade dig inspirere af titlerne. Vi har jo her med de ægte, originale bøger sat titlerne på forsiden, så man ved, hvad der er inde i bogen. Det har man ikke over i England, for der er det puttet ind i bogen. Men det er en stor fordel at have det uden på bogen. Så man ved med det samme. Ligesom man går og køber et dameblad, så står der uden på, hvem der er blevet skilt, og hvem der har svindlet de andre, og hvem der har røde banker. Det står på forsiden, fordi så ved man, om man vil købe bladet. Og det er Martinus. Men hans bøger har vi gjort det samme. Men hans ægte originale bøger ligger her, og der står uden på, hvad de handler om.
Så vi har ikke 10 titler udenpå, vi har 70 titler udenpå. Og så tror jeg, vi skal sige, at det var nok for denne omgang med mig, og så giver vi ordet til Rolf, så vil vi bede Rolf om at komme op, Martinus sidste personlige elev. Og jeg ved, først så kaldte jeg ham Martinus sidste elev, det var han meget sur over, han håbede jo, at Martinus fik flere elever, men det var hans sidste personlige elev, der var inde hos Martinus. Og jeg vil give headsetet videre til Rolf, og så vil jeg sige stille. Velkommen, Rolf.